Ibsen, du var tilbage her på Autocentralen Parker for Kolding i startopstillingen efter en længerevarende skade. Hvordan var det at gøre comeback? Det var fantastisk at være tilbage. Det har mildt sagt været nogle forfærdelige uger, jeg har været igennem. Så at sidde på tribunen og overvære holdet har været hårdt. Så at kunne være tilbage i dag og være med til at hjælpe med at få et point i hus, det var virkelig skønt. Og du har tidligere fortalt mig, at det, der har været mest irriterende for dig ved den her skade, det er, at du ikke vidste, hvornår du var klar igen. Hvordan har det været at sidde ude i det her forløb? Jamen, som du selv siger, en masse uvished. Hvor lang tid tager det, og hvor lang tid tager sådan noget ikke? Det var første gang for mig, at jeg har været udsat for en skade, hvor det har været mit hoved. Så det har været forfærdeligt, men jeg har været i trygge hænder. Og jeg har fået en meget direkte plan, jeg skulle følge, og det har jeg gjort til punkt og prikke, og det er også derfor, at jeg kunne være så heldig at være tilbage allerede i dag. Og det virker heller ikke som om, at du har tabt formen i den periode, du har været ude i dag. Leverer du masser af samlebånd af verdensklasseredning, og hvordan var det at kunne hjælpe holdet med at få et enkelt point i dag? Jamen, det er jo det vigtigste. Det er jo det, jeg er her for. Det er jo for at hjælpe holdet. Og efter sådan en periode her, hvor der har været mange tanker, og både ja, op til i dag, men også i dag, omkring hvordan det vil være med hovedet, og lidt uheldigt at få en på hovedet i dag. Så det er klart en masse uvished, som stadig har naget mig, har selvfølgelig gjort irriterende, men at kunne stå derinde og være med til at hjælpe, det var super dejligt. Adam Jacobsen, forløsende her til sidst i årets sidste hjemmekamp på Autocentralen Park. Du smasker bolden ind til 1-1 i det sidste minut. Hvad var det for nogle følelser, der løb igennem hovedet der? Det var bare en masse glæde, tror jeg. Forløsning var det. Og kan du prøve at beskrive det her mål, der gør, du scorer? Ja, men jeg tror, vi har den ude i højre side, får den spillet ind på midten, og der får jeg så bolden, og kan se, at forsvarsspilleren bag mig, han går ikke rigtig på mig, så jeg har tid til at vende, og så var det bare en vej frem, og kommer forbi den første mand, og får hugget til den et stykke ud fra, så det var dejligt. Vi spiller hele anden halvleg i undertal. Hvilken udfordring var det inde på banen? Det er selvfølgelig en kæmpe udfordring. Altså, det bliver jo 10 gange hårdere for alle mand, der skal løbes for en ekstra person. Så det betyder rigtig meget. Jo. Det, en masse selvtillid kan vi også få på den kamp i dag. Og med det her point, så kommer vi lidt tilbage på sporet, efter vi senest tabte hjemme mod Esbjerg. Hvad betyder det også, at vi får det her momentum igen, hvor vi får point i kampene? Ja, men altså hver point tæller, og især for os. Jeg tror, vi er utrolig glade alle sammen. Det betyder rigtig meget, selvom det kun bliver et point i dag. Men med det røde kort i mente, så er det også helt fint. Morten Mølkær, en sen afgørelse udligning her på Autocentralen Park i årets sidste hjemmekamp. Hvordan vurderede du og reflekterede du over det? Jamen, langt hen ad vejen, så spillede vi en rigtig flot første halvleg. Det bliver jo selvfølgelig ødelagt af de to gule kort, Markus han får, og det må jo ændre vores gameplan for anden halvleg. Det bliver vi så også hurtigt enige om, at vi må stå med 2 firekæder og en enkelt angriber og forsvare langt hen ad vejen. Det synes jeg, at drengene gjorde forbedeligt. Det var en mandfolkindsats, så vi var også tæt på at kunne skyde 3 gode muligheder afsted, inden fremmede har meget score. De har også deres, og det må jeg også forvente. Det er jo et godt hold. Men jeg er meget stolt af drengenes moral og karakter, at de kommer tilbage på en sen føring. Og det viser lidt om den individuelle kvalitet, Adam besidder, når han tager den og vender op i mellemrummet, og så bare banker den ind derudefra. Det er virkelig, virkelig fedt, at vi har den kvalitet i vores trup. Du er selv inde på Markus Gudmands udvisning. Det er en kamp, hvor der bliver delt over 10 gule kort ud i løbet af de 90 minutter. Hvad var reaktionen oven på de her 2 kort, han får i løbet af 2 minutter? Jamen, det er jo for dumt. Altså, set over for os af, så vi kan i hvert fald høre, der er kontakt på toren, ikke? Og den første, der bliver vi splittet ad, og han stopper den jo fornuftigt nok. Den anden, der skal han jo nok være klogere og trække sig. Det tror jeg også godt, han ved. Men han, som jeg ser det, så forsøger han også at trække sig på den. Og, altså, ja, det lærer man af. Og ikke nogen, der døde af det, den fejl. Og det, vi laver sgu alle sammen fejl. Både på bolden og uden bolden, og i dag var det lige 2 hurtige swipser fra den unge mand, og det må vi videre på. Og med dagens uafgjorte resultat, så bliver det altså også det 5. uafgjorte resultat i streg mod Fremad Amager, 7. hvis vi går helt tilbage til nullerne. Hvad er der med de her opgør? Jamen først og fremmest, så står holdene godt til hinanden. Altså det bølger lidt frem og tilbage, og jeg kan godt lide, altså
personligt, så synes jeg, det er nogle fede opgør med Frem Amager, for de har også noget passion og noget tænding og noget individuel kvalitet frem i banen, som er så, skal gøre, at vi virkelig skal stå på tæer, fordi det er sådan de hele tiden nogen, der kan finde på at trække et eller andet op fra baglommen af og lave nogle vilde ting, og omvendt så er de også gode at spille mod, fordi de er relativt nemme at lave chancer på, når de står højt op, så der er som regel liv i kampene. Og holdene står godt til hinanden, men jeg tænker, at hvis der er over 10 gule kort, det er måske lige til den gode side, fordi det er så hårdt spillet, synes jeg heller ikke kampen var. Men ja, jeg skal godt lide de opgør, jeg synes, de er fede. Du har rost Adam Jakobsen, men en anden mand, der virkelig præsterede i dag, det var Frederik Ibsen. Vil du sætte lidt ord på hans kvalitet oven på det her comeback efter en længerevarende og frustrerende skade for hans vedkommende? Ja, altså Frederik fortsætter det niveau, han stoppede på inden påkørselen, og han er... Han ser ud til, at han er virkelig ved at lære os at spille voksenfodbold, fordi han har virkelig været god på træningsbanen og har taget nogle voldsomme redninger der, så det er også derfor, vi lavede vores skifte på målmandsposition. Så ja, det er dejligt at se, at han fortsætter, hvor han slap.